Det er første skoledag. 2 russere er på vej til Store Anatomisk Auditorium. Ja, helt heroppe. Og vi skal helt her nu. Så kan vi gå den her vej over søen. Der er en bro, vi kan komme over der. Det er en god idé. Ja, det er det. Da de skal krydse broen ved Unisøen, opdager de, at den er spærret af nogle økonomer, som har lavet broen til en betalingsbro. Stop! Det koster 40 kroner at komme over. Russerne har ingen penge, så de kan ikke komme over broen. Jeg har altså ingen penge. Jeg har ikke fået SU endnu. Jeg har heller ingen penge. Jeg har brugt dem alle sammen på et telt, så jeg har et sted at bo. De 2 russere stillede sig hen til bredden og vidste ikke, hvad de skulle gøre. Pludselig kom der en magisk spækhugger frem. Jeg er den fantastiske talende magiske spækhugger. David hedder Bjarke. I ligner 2, der har brug for en båd. Bjarke tryllede en gummibåd frem til de 2 russere. Ej, det er simpelthen for fjollet. Der findes slet ikke magiske spækhuggere. Stop! Det koster 40 kroner at komme over. Russerne har ingen penge, så de kan ikke komme over broen. Jeg har altså ingen penge. Jeg har ikke fået SU endnu. Jeg har heller ingen penge. Jeg har brugt dem alle sammen på et telt, så jeg har et sted at bo. Må vi ikke godt komme over alligevel? Please. Please. Må vi ikke nok? Please. Please. Så er ud! Blup, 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 blup. Vi kan så godt snakke almindeligt, selvom vi er under vandet. Nå ja, det kan vi da også. Men hvordan kan det være, at vi kan trække vejret hernede? Og hvorfor ser du så mærkeligt ud? Det kan jeg jo ikke gøre for. Skal vi så ikke prøve at komme over på den anden side af søen, så vi kan slippe udenom de onde økonomer? God idé. Lad os gøre det. De 2 russere begyndte at bevæge sig over mod den anden bred af søen. Men hvad de ikke vidste var, at Unisøen var fuld af farer. Og skrald. Pludselig kom humanisthesten Medina hen imod dem. Nej. Det er da helt forkert. Der står humanistheksen Medusa. Heksen Medusa er evighedsstuderende ved Aarhus Universitet. Hun har hverken timer på universitetet eller nogen venner. Og hun er så utrolig ensom. Hun ser derfor sit snit til at fange de 2 russere og holde dem fanget hos sig nede i Unisøens dyb. Med lidt snilde lokker hun de 2 unge russere hen til sig med sit meget tillokkende smil. Kom bare hen til mig, søde små russer. Så skal jeg nok vise jer vej. Sikke dejligt det er endelig at møde en venlig sjæl. Ja, og lad os endelig tage imod hendes hjælp. Heksen tryllede fodlænker på de 2 russere. Jeg spænder jer fast i disse lænker, så jeg har nogen, der kan underholde mig. Russerne blev meget kede af det og dybt fortvivlede, for de havde sådan glædet sig til at starte på universitetet. Men heldigvis havde den venlige fisk med savtakket næb observeret hele gidseltagningsseancen, og den ilede hen til de fortvivlede russer og skar dem fri. Tak, fisk med savtakket næb. Nu kan vi starte på universitetet, trods alt.
to russere løb straks ind i nye udfordringer, da de stødte på den teologistuderende Noah og hans skibsvrag. Noahs skib sank i Unisøen, fordi de 2 termitter, han havde med ombord, havde et stort hul i skibet. I er da nogle pragteksemplarer af menneskerasen. Har I ikke lyst til at komme ombord og få noget te? P.S. I'm sicker. Nej tak, Noah. Det har vi slet ikke tid til. Vi er nemlig på vej op til Store Anatomiske Auditorium. Jo, jeg har. Mit ord er lov. Kom så her, eller jeg skal sende løverne efter jer. Altså søløverne. Pludselig kom der en magisk spækhugger frem. Dag, jeg er en fantastisk talende magiske spækhugger. Jeg hedder Bjarke. I ligner nogen, der har brug for hjælp. Skal jeg æde ham? Stop. Det er stadig for fjollet. Pludselig kommer der et net ned mod russerne. Se, der kommer et net ned mod os. Lad os gribe fat i det. Så kan vi blive reddet fra søløvernes farlige tænder. Ja, det gør der da. Lad os svømme hen og tage fat i det. Og de svømmede. Mens de holdt fat i nettet, blev vandet pludselig meget varmt. Nej, hvor er vandet varmt lige her? Det er fordi, jeg teaser. Gud, det gør du da også. Russerne troede, de nu var i sikkerhed for de farer, der lurede på dybt vand. Men. Nettet, de troede skulle bringe dem i sikkerhed, tilhørte en biolog, der var på feltundersøgelse. Men heldigvis kom kaptajn CC og hans tutor-crew dem til undsætning. I er jo helt våde. Kom, vi tager jer. Russerne blev helt tørre. Ej, nu er vi blevet helt tørre. Skal vi ikke følge over til Store Anatomisk? Jo. Ja, så er vi kommet til Store Anatomisk Auditorium. I kan bare gå ind for. Tusind tak. Søde, rare, flinke tutorer. Ja, tusind tak. Skulle det være en anden gang. Kan I have en rigtig god russuge. So if we all come together, we know what to do. We all come together just to sing we love you. And if we all come together, we know what to do. We all come together just for you. Racing all around the 7 seas, chasing all the girls and making robberies, causing panic everywhere they go. Hardy, hardy on Titanic. Sailing, jumping off the railing, drinking till the ship is sinking, gambling, stealing, lots of sex appealing. Come, let us sing the sailor song. So if we all come together,
not a knife. This is a knife.